og velkommen til Operation X. Mit navn er Anders Andersen. Aftens program kommer til at handle om ulovligt fyrværkeri, og det passer jo nu meget godt, når det er ved at være nytår. Specielt kommer det til at handle om demme her, som kaldes kanonslag. Der bliver solgt en masse fyrværkeri, som er ulovligt i Danmark, og vi har derfor sat os for at prøve at finde en af bagmændene bag det. Først så ser vi lige en video af, hvad ulovligt fyrværkeri kan gøre ved en. Ja, det er nogle stærke billeder, og vi har faktisk fundet den person, som sælger mest i området omkring Odense, og vi har tænkt os at prøve at finde ham og konfrontere ham. Det har vi tænkt os at gøre nu. Personen vi mistænker hedder Rasmus Christensen, og han skulle bo lige her. Jeg har taget skjult kamera med, og vi vil prøve at konfrontere ham. Nu må vi se. Kan vide, om der er nogen hjemme. Hej, mit navn er Anders Andersen. Jeg er fra TV2. Og vi har hørt om, at du sælger ulovligt fyrværkeri. Er det rigtigt? Nej, det gør jeg i hvert fald ikke. Nu må vi ikke lige komme indenfor det. Nej, det må I ikke. Nå, det gik ikke helt som vi forventede. Men der har faktisk meldt sig en anonym person, som siger, at han tidligere har arbejdet for Rasmus med at sælge fyrværkeri til diverse personer. Og ham har vi fået et interview med, og det kommer nu. Jamen, han var altså et totalt svin at arbejde sammen med. Jeg ved ikke, hvordan han kunne få fat i fyrværkeriet, fordi der var ikke nogen, der gad at snakke med ham, men hold da kæft, hvor tjener han mange penge på fyrværkeri. Det er helt sindssygt. Ja, og han skal faktisk, der var en gang, hvor vi solgte til børn også. Og ja, det gik sgu lidt galt. Vi fortalte dem, hvordan de skulle gøre det, men ja, dagen efter så vi i avisen, at de børn, vi havde solgt til, de havde sprunget sig selv. Ja, halvt ihjel, kan man vel sige. Og så var det, at jeg tænkte, det her, det skulle det være. Det er ikke pengene værd, det er ikke noget som helst værd. Selvfølgelig det hammer sjovt at arbejde med fyre af, og man møder en masse forskellige mennesker, men det var i hvert fald den største grund til, at jeg gik fra alt det der. Jeg tror, det var alt, jeg havde at sige. Der kan man se, hvad det kan føre til at sælge ulovligt fyrværkeri.
Vi har faktisk fået et tip om, at Rasmus han skulle være i gang med at sælge fyrværkeri til nogle personer på en skole. Og derfor har vi tænkt os at forfølge ham og finde ud af, at det kan passe, så vi kan få nogle beviser på, at han sælger ulovlig fyrværkeri. Og måske endda få ham anholdt. Jeg sidder her og gemmer mig bag en busk. Og det skulle gerne være her, at han skulle komme og sælge, har vi fået at vide. Nu er det jo bare at vente på, at han kommer. Øj, nu sker der noget. Som I kunne se på billedet, så fik vi ham sgu. Nu sender vi resten videre til politiet, og så må de tage den derfra. For nu gider jeg faktisk ikke at være her mere.